Og så er det lige imellem. Ja, måske. Så er det en anelse hårdt at bo i Hibbjerg. Skolefritidsordningens legeplads. Der er nogle fugle, der pipper. Hej og velkommen til Hibbjerg. Ja, så sidder vi her. Og det er ikke fordi, at der sker så meget i Hibbjerg. Der må være en kirke et eller andet sted. Der er parkeringsplads derom bagved. Det står der da i hvert fald. Nå. Jeg skal ikke prøve at se, om vi kan finde en kirke der. Jeg har i hvert fald ikke opdaget den endnu. Så. Så mormor kan sætte sig ned. Og få en afslapper. Og jeg er på vej op til sin gravsten. For kirkegården skulle være lige heroppe. Ifølge de få vidner i Hibbjerg. Hvis jeg stiller en bænk, så kan man da få at slappe af. Og jeg op til gravstenene. Men lad os gå videre. Så er den galt igen. Meget galt igen. Man skal også sidde ned hele tiden. De døde, ikke? Altså, de døde. De er herinde bagved. Så man holder godt fast. Så de ikke tager mig. Hvor man skal ligge der, man. Keder sig i Hibbjerg, når man krasser af. Som pensionist. Førtidspensionist. Eller som det hedder. Alderdom. Ja. Jeg har altid været så bange for, at de tvang mig med dem. Men jeg var lige ind for at se, hvordan de har det. Følelser. Eller ånder, eller levende sjæle herinde. Men inden mig, når jeg går ind. Så der er fri bane. Kig ind. Men jeg har været ret bange for at møde de døde. Jeg ved aldrig, hvordan det ser ud. Der var sgu en tømmermester. Hans and var boho. Så er det derfor, han er død. Det er inden fra Matador. Hvad fanden er det for noget? Det er jo en kirke med en gård på. Så det er en kirkegård.